Yes! Halløj, og velkommen til Entreprenøren i USA med Johnny Man. Jeg kom lige om i haven. Det var fordi, at jeg skulle lige om at se på elmåleren. Fordi jeg synes, at fruen derinde, hun bruger ret så meget strøm, når hun nu går herhjemme og feder den hele dagen. Ha! Og det skal hun ikke. Det koster penge. Entreprenøren, han er en fattig mand. Selvom der står 1.541.231 kroner, danske kroner. Nå, vi skal på jobs, og vi skal, ja, det er jo blevet sådan, at det der job, I troede lige, at stamme, men det gjorde jeg ikke. Det der job der, som Johnny har været på se på, det skal vi ordne i dag. Han har ikke. Jeg har ringet og sagt til ham, at det vil vi gerne tage på. Og det der, vi skal køre væk, det får vi selvfølgelig. Og så har jeg sagt til ham, at han skal bare give, 15.000 for at få fjernet det der nemlig. Nu når vi får det, fordi jeg kan sælge det videre nemlig. Så det er jo egentlig meget fint. Nå, klokken er ved at være halv, og jeg ved ikke, om ham Johnny han er kommet. Det ville være dejligt, hvis Johnny han for en gang skyld var kommet først og havde sat noget dejligt kaffe. Men det er han nok af. Nå, vi skal over den her møgvej her. Der kommer ikke nogen dernede. Nej, det er ikke nogen dernede. Ups, og ned her. Yes, vi triller og vi triller. Og det ser faktisk ud til, at det bliver rigtig godt vejr. Og vi er nået til den 24. februar. Mega fedt. Wow, nej, det der, det var lige faktisk ikke galt. Nu kører du stille. Vi stopper der. Og vi stopper den der. Hvad galen? Der kom knægten jo. Nej. Halløj. Eller, der er ikke din bil i en flyvetur. Ja, men jeg ved ikke, hvad der sker derovre. Det er fordi, at den ikke er... Det er dig, der ikke har planlagt den vej ud deroppe derovre jo. Nej, du. Jo. Du skal ind og lave kaffe. Kom så. Det skal du. Jeg kan åbne døren for dig, hvis det er. Det kunne jeg ikke. Ja, hvad laver du der? Du skal ikke kravle op døren, Johnny. Det kan ikke betale sig. Ej, det er unikort. Kom så, kom ind. Det gør jeg ikke, jo. Altså. No. Johnny! Sæt så kaffe over. Johnny, ja. Det der, det er gammel kaffe fra i går. Det gider jeg ikke drikke. Den kan du godt få lov. Fra i går. Hvorfor står min telefonsvar og blinker herovre? Hvorfor siger du fra i går? Har vi ikke lige haft weekend? Rigtig, rigtig god weekend. Nej. Ikke? Ja. Har vi det? Nå, det kan jeg ikke. Du husker ikke så godt. Du har sikkert arbejdet hele weekenden. Jamen, jeg har jo knoklet rundt jo. Konen, hun bruger for meget strøm, og det koster penge. Og så er din og datten, og du skal... Jeg skal alt muligt. Det er mega irriterende. Jeg har sagt til hende, det går ikke, hun vasker tøj konstant hele tiden. Der skal bare være rent tøj til mig, så må hun gerne gå i noget, der er beskidt. Nej, selvfølgelig skal hun vaske tøj. Der er ikke så meget der. Nej, det er fordi, der var et problem med elmåleren derhjemme. Du sviner dit arbejdstøj til, jo. Ja. Nej, det er fordi, der var et problem med elmåleren derhjemme. Så det var lige det, jeg skulle i haven kigge efter her til morgen. Nå, jeg så ikke. Jeg så bare, at du bare gik ud foran mig, men det tænkte jeg nok fint. Ja. Johnny! Ja, det er mig. Jeg har været så elskværdig. Og investere. Har du investeret? I en bobcat. Uha. Ja, den står klar hos forhandleren. Og så har han en... den der Renault-lastbil, den har han taget tilbage. Der var fejl på. Så Ja, det er godt noget, der holder bare. Ja, så jeg fik faktisk alle mine penge retur for den. Hold da op, det var da godt nok godt. Ja. Jamen, der var ikke noget der, sagde han. Det, sådan er det. Ja. En flink forhandler. Han har en lastbil op med, med sådan en trækro på til... Eller ikke en trækro, hvad hedder det? Sådan en, hvor du kan samle en container op med, ikke? Ja, en kraner. Ja. Man kan jo godt kalde det en halv kraner, eller krohejs, ja. Ja, krohejs. Men han har en, og den har jeg spurgt, om ikke vi kunne få på prøve, og det har han sagt ja til. Nå. Så det skal vi... Ja. Men Donny, det skal vi op og hente.
og ja, det skal vi. Vi skal lige have noget kaffe først. Er den værd den kaffe, det er allerede? Ja, det er, ja, den er faldet lang tid. Du kan se, den er fra i fredags. Nå, må jeg hellere gå lidt stille herover, så jeg kan få mig noget ordentligt dejligt kaffe her. Imens at ja. Ja, men vi skal altså drukke vores kaffe også. Jamen, det skal vi jo. Og du skal op og grave, Johnny, hos dig selv. Du skal delen simpelthen blive færdig derop. Det tager delen med lang tid med dig. Ja. Jeg kan tage noget overarbejde i dag. Ja, men på, Johnny, de har... Han har faktisk ringet ham der. Jeg har lånt de to huse af, vi bor i. Nå. Og han ser gerne, at vi snart finder noget andet at bo i. Så har jeg sagt, at Johnny, han er snart klar. Ja. Men jeg er ikke klar, fordi de har stadigvæk ikke fået godkendt min grund op. Den djævelske kommune herovre, eller stat, eller hvad man kalder det. De er lidt langsomme over dig. Ja, det tror jeg faktisk, de er. Det er jo nok, fordi du har valgt den op på en bjergtop, så skal de jo se, om at det ikke er skrevet ned i jorden, om det ene og det andet, og det tredje. Ja. Vi skal jo se på alt jo, om det er noget af det jord, det ikke er skrevet ned, eller om du skal grave det op, og så skal der bankes sammen med det. Men Johnny, når vi har fået kaffe med, ikke også? Ja, det skal... Så kører du lige med mig i firmabilen ud? Nå, jamen det kan jeg godt. Fordi jeg skal op og hente den der Bobcat, og så kan du tage den der lastbil herned. Ja. Og det skal jeg. Så kører vi det op til, og så kan du køre en af de andre lastbiler, så kan du køre op og grave lidt selv bagefter. Og så må vi se, hvad dagen den bringer på ellers, ud over Deo selvfølgelig. Det skal vi nok. Ja. Så jeg synes lige, vi strikker vores kaffe. Kan vi gøre det? Det lyder faktisk rigtig god idé. Det gør vi. Vi ses, når vi har fået noget kaffe. Øj, Johnny! Det er en kaffe. Det var god. God kaffe, ja. Mega god. Nej, Johnny. Nu er du igen siddet og holdt pause i så lang tid. Altså. Nej, rolig nu, du. Altså, klokken er bare 9, dig, ikke også? Vi skal lige drikke kaffen op, ikke? Nej. Har du også... Er du faldet med at æde? Ja. Jeg har ikke spist noget i dag. Nå. Du, hvad var det så, du sad og kastede i ansigtet? Ja, det var kaffen. Nå. Ja, jeg plejer normalt bare at tage den med ind i munden, ikke? Og så drikke den. Så. Ja, jeg plejer at vaske hovedet med den, ikke? Ja. Nå, Johnny. Kom nu på. Så kører jeg lige bilen fremad her. Ja, det er det, jeg tænkte mig, for det er dig, jeg skulle køre, ikke? Ja, du det. Ja. Nå, vi skal have koblet på her, og så må vi se, om Johnny han kan finde ud af at sætte den der trailer på. Men må det ikke, han kan det. Så nu kører vi lige lidt forsigtigt her. Og så må vi se, om den kommer på. Jeg kan ikke se noget her. Hvad er det ved at være der nu? Deromkring, tror jeg. Kom lidt nu. Ja. Kom. Ja, kom. Ej, kom. Ja, der er en meter nu. Kom. Lidt nu. Yes. Ja, kom. Ja, hold. Yes. Så får Johnny lige koblet på med nogle ledninger og det hele, og så får han nok fundet ind i bilen, og så er der gerne at sige, vi ses ned hos forhandleren. Så nåede vi herop, Jan. Hvad siger du, Johnny? Ja, så nåede vi herop. Ja. Hvad hedder det? Tager du ikke den der bobcat, så vi kører op på der? Bare lige. Jo, det kan jeg da godt. Ja, den kører meget godt. Og så den der lastbil derovre. Sådan her. Den tager du ud så bagefter, ikke? Ja. Og jeg har aftalt med forhandleren, at nøglerne de skulle gerne sidde over i. Der skulle gerne være åbne dem, så... Nå, men det er meget godt. Ja, og så ses vi bare op hos... Jeg har manden derom, jeg ved ikke engang, hvad han hedder. Ham der, der fjerner det der mål. Lukker selv klappen ned der og sætter stropper på. Ja, det skal jeg nok. Hvis du bare kører den op, så er det fint nok. Jamen, det gør jeg. Det er super. Farvel. Nå, men Johnny, han skal... Jeg skal lige se her. Vi skal lige se på den her lastbil herovre. Den er mega fed. Ja, det synes jeg i hvert fald. Men nu har vi den på prøve. Det er en, hvad står der? Tatra Phoenix. Og så må vi jo se, hvordan den kører. Og med procedurer på det hele, og det er alt muligt. Og kroghejs, og jeg skal komme efter dig, skal jeg. Og jeg ved ikke, er der hængetræk på? Ja, det er der dæleme. Nå.
Men den skal vi jo prøve, og nu skal vi se om ham herovre, han er ved at være færdig, det tror jeg han er. Men det, det håber jeg, at det går. Nå, du fik den på! Altså, den er, bilen, det er jo som om bilen er lidt tung bag i. Ah, det skal nok gå, tror jeg. Ja, det er en gearstrækker. Ja, ja, ja. Så. Nå, vi ses da. Det gør vi i hvert fald. Hvad med ham der? Har han sat det? Det har han ikke. Han har ikke sat noget som helst på. Det var også utroligt, at han ikke har sat noget på. Så er der der. Vi prøver at se om... wow, den er godt nok... det kunne være, jeg lige skulle... det bliver nok lidt for voldsomt. Jeg tror bare, vi spænder det op foran. Så må vi se, om hvordan det går til det her. Men vi sætter os ind i den, og vi skal lige se det udefra en gang her. Wow. Den er lidt, den kan jeg også kun lige være på. Nå, vi kører efter Johnny. Det er faktisk ham, der ved, hvor det er. Ej, jeg ved også godt, hvor det er. Men jeg tænker, at vi sætter lige noget rotorblink på her, fordi det er sådan noget sådan her. Vi skal lige køre lidt forsigtigt med den her. Og den får altså bare lov at arbejde vores gamle, eller ikke gamle, men hvad hedder det, vores nye firmabil her. Men vi håber, det går. Så det kan også kun lige være her på, men fedt dog. Og jeg tænker, at vi må hellere lige køre en lille smule forsigtigt. Jeg tror, vi holder den på omkring de her 50, 55 måske. Jeg tror ikke, der er nogen grund til, at vi bare sparker klampen på den her, fordi så kan det godt dænde galt nemlig. Ja. Ja, sådan er det jo. Ej, og hernede skal vi også have gravet ud af alt muligt. Vi skal i hvert fald have fået lavet noget mere hernede på et tidspunkt, jo. Men nu må vi se. Jeg har lovet at komme op og få ordnet det der op i hvert fald. Og det skal vi have gjort. Det bliver vi simpelthen nødt til. Så, wow. For den da, de der lever ved at gå galt, du. Nej. Det var kun fordi, at jeg havde skilt, at det der, det lige nøjagtigt. Det lige nøjagtigt gik. Jeg kan lige så godt sige det. Det er på grund af min mega gode skilt. Nå, men er der ikke andet at sige, at vi ses op hos manden, vi skal have udført et lille stykke arbejde for. Så vi ses om et øjeblik. Så nåede vi heroppe af, og det var jo det, man kaldte en spændende tur, kan jeg godt sige. Vi skal lige have den der lukket op, og så må vi heller lige kravle ud og se. Hej Johnny! Goddag. Hvordan gik det? Ja, det gik... det var meget spændende kørsel, kan jeg fortælle dig. Nå. Det var det. Hvordan gik det med lastbilen der? Ja, den drejer ikke så godt. Drejer den ikke så godt? Nej, det vil jeg ikke sige, men du kan jo bare tage køre ind. Så skal det nok gå. Jeg tager bare bilen tilbage, tror jeg. Ja, men det gør du så bare. Så må jeg jo se, om det er det der. Hvor lå det andet hen, siger du? Jamen, heroppe ligger der jo det der store... Ja, der er det der, ja. Ikke også? Store hvide skæver, ja. Og så er der... Ja, så er det fine... Nå, det er, strandsand her. Det her. Okay. Så tænkte jeg, hvis man kunne køre igennem her, hvor der ikke var nogen blomster, så ødelagde vi ikke så meget. Ja, det er rigtigt nok. Der er rimelig meget her, ja. Kan jeg godt se. Der er nok en to... Er der nok en to-læs for dig? Ja, det er der nok. Nu ved jeg ikke lige, hvor meget der kan være i rum i den der container der. Eller hvad man kan... Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Lad, man bare kan føre. Det hvis du... Ja. Nå. Ja, det må jeg se. Ja, der er ikke en for jo. Nå. Det skal jo væk, så om vi tager to eller tre læs, det er jo lige meget. Fuldstændig. Skal jeg lade trailerne stå heroppe, eller hvad? Nej, du kan bare tage bil med trailerne og køre, så ja, så kommer jeg bare ned i lastbilen, så kører jeg ned. Jeg tror faktisk, jeg kører ned og henter den anden trailer, vi har til at... Den er lige en tand for tung, den der Bobcat, til at køre med den, på den trailer, der kan fortælle. Det er så altså, det var virkelig ved at gå galt, kan jeg godt fortælle dig, men det var kun fordi, jeg havde så gode skills, at det gik godt. Nå, ikke? Det var godt. Ja. Nå, Johnny, vi skal i gang, og det skal du også. Ja, jeg har strengt jo. Jeg skal op og grave færdigt deroppe, siger du. Ja. Det kan godt være, at jeg tager noget på overarbejde i dag. Det må vi lige se. Ja, det må vi lige se så.
Eller overarbejde. Jeg kan tage det på min egen løn. Ja, det kunne godt. Jeg får også lønne din lastbil og gravmaskine. Ja, så bliver det forandret. Så er det fint. Nå, Johnny, så. Vi ses! Ja, farvel du. Hej! Vi skal ind i den her. Og det kommer vi der. Og vi må hellere lige starte den i gang. Så må jeg se om den her kan få løftet op. Ja, det der, det er lige kører det forsigtigt, sådan der. Mega godt. Det er jo en fed maskine, den her, synes jeg. Men det kan være, at vi kan få den brugt en masse andre steder. Se, hvad skal jeg nu starte med her? Jeg tror, at det kunne være, at vi skulle køre op og tage det her... Hvad hedder det? Det her fine rivesand herovre. Så der er jo ikke andet for, end at ja, faktisk bare starte, jo, tænker jeg. Jeg tænker, at jeg ved ikke, hvor meget vi kan have. Wow, sådan der. Nå, den her, den kan jo, hvis jeg bare bakker ud sådan her, så kan jeg jo bakke den der lastbil her op til, tænker jeg. Men ikke, at det vil være en god mening. Vi stopper lige her engang, og den kan godt stå der og knurre lidt. Så må jeg lige se, om jeg kan få bakket den der lastbil herop, og så få smidt den der af lastbilen, for så kan jeg jo ikke nå op i hvert fald. Der er lidt farligt fint heroppe, synes jeg. Nå, ja. Den hopper vi ind i. Og hold da fast, mand. Det med digital display. Og det var ellers mega smart. Nå, men jeg kan få bakket den her slæde deroppe en gang. Nu skal vi lige se det der sidespejl. Wow! Jeg tror lige, vi kører lidt fremad her. Sådan der. Og jeg kan godt se, hvad han mener med, at den måske ikke drejer sig godt. Nå, det må vi lige se lidt på her. Og den kan jo ikke engang bakke op ad en skrænt, den her. Hvad er det for noget, han skaffer ham der? Altså, den der er ikke... jeg tænker, at hvis nu jeg lige kører lidt frem her, og så... Jeg tror egentlig bare, jeg holder her, og så prøver vi lige at se, om vi kan få rykket den der om af bagpå. Og den her, den kan vi faktisk bare lade stå her og holde. Og den kommer frem nu, gør den ikke? Jo. Yeah. Og der er ingen grund til at tage den af krogen, fordi vi skal jo ned og have den tømt også. Så lad os prøve at hoppe ind i den her gang. Så er det egentlig bare at få næste den. Nu vil jeg hugge den her bobcat her. Jeg sagde til ham, at... det helst skulle passe sammen, jo. Men det tror jeg også, det gør. Det tror jeg, det gør. Jo, det kommer der ned i hvert fald. Wow. Det kunne være, at vi skulle prøve at, hvad hedder det, hoppe ind i den her, og så se, om det er bedre. Vi har lige rykket en lille tand tilbage her. Så prøver vi ellers lige at få læst noget af alt det her. Fin rivesand her. Og den gør jo egentlig meget godt, kan man sige. Kan man komme ind her om bagfra måske? Og så få det læset ind over. Det kan man godt, kan man ikke? Åh, jo. Det der, det er jo storartet, kan man godt se. Og den vinder jo altså bare på en... bare på en femmer, den her. Og det er jo super sejt med sådan en her. Det tror jeg godt, vi kan få noget glæde af, mig og John. Det skal der ikke herske nogen tvivl om. Så er det bare lige at få lidt ud igen her. Og hvor meget der kan være i den der. Men der er jo ikke så meget inden at give den noget gas her og komme i gang nu. Vi kan have lige knap 1300 liter i skoven her. Det er også fint nok. Det skal jo ikke være noget voldsomt, man kan have i sådan en skov her, fordi det kan man jo slet ikke. Det kan man ikke nok. Men jeg tænker egentlig bare, at vi kører faktisk bare ned og få... når vi har fyldt den der trille der, så kører vi egentlig bare ned og får solgt det her... Hvad hedder det? Fine rivesand her. Det kan vi jo lige så godt jo. Jeg ved ikke, hvad han har fået lavet hop eller et eller andet. Sådan der.
Jeg kan ikke se, at jeg har fået fyldt noget i nu. I hvert fald ikke herindfra. Det er også lige meget. Vi kører bare her, og det går da mega godt. Den kører i hvert fald meget godt. Den her Bobcat i hvert fald. Det er helt sikkert. Så får vi lige læse noget mere af. Åh, nu kan jeg se, at det begynder at komme op her. Nu kan jeg se det. Det var godt. Sådan der. Vi skal lige udenom de der blomster der. Det sagde Johnny, vi skulle. Jeg ved ikke, om det er noget, han har snakket med ham manden om det, eller hvad han har. Eller han er overhovedet at snakke med, det ved jeg måske ikke. Nu er vi lige skulle prøve at køre op her foran, og så lige få lagt lidt op i os. Det må vi hellere lige få gjort. Så ikke det hele bare ligger nede bagved, det duer jo altså ikke. Sådan der. Og der er altså bare gang i den der arm derude. Den kan vældig køre hurtigt. Det skal jeg da lige hilse sådan. Og så kan vi lige vende her engang. Sådan der. Jeg ved ikke om... den må snart være færdig den her, tænker jeg. Sådan der. Man skal også passe på, at man ikke kommer for tæt på. Der er ingen grund til at ødelægge det der. Nu er det jo ikke vores den her. Nu er det bare en, vi har fået til låns nemlig jo. Så nu må vi jo lige se på det. Men jeg kan da godt se, der er i hvert fald, som Johnny han siger, der kan ikke nå bakke her. Det kunne jeg ikke helt, men det var tæt på. Så kører vi bare lidt fremad. Sådan der. Vi vender et par gange her. Sådan der. Men der er jo nok, som Johnny sagde, et par læs der. Så det er jo fint nok, jo. Det giver jo nogle gode skejser, det her. Det skulle de gerne gøre. Det ved jeg ikke. Det kan da også godt være, vi kan have det en gang, måske. Jeg er ikke, selvfølgelig ikke helt sikker på det nu. Men det finder vi ud af lige om lidt, fordi så er den garanteret fyldt. Og så har vi garanteret ikke fået tømt den helt, eller ikke fået taget det hele over på, inde på det der græsplæne der. Og nu kan jeg se, nu begynder det også at komme op herovre foran, så... Det var nok ikke så længe. Hvor jeg lige skulle få det hele med, der ligger dernede også. Sådan der. Vi skal ikke køre for langt frem, for vi skubber det jo bare, kan man sige. Og der kunne jeg godt se lige, jeg skimte lige ud i øjenkrogen, at den er rimelig godt fyldt op nu i hvert fald. Det er det i hvert fald. Men dejligt med lidt anderledes job her jo, kan man sige. Så må vi heller lige vente den her et øjeblik. Det er ikke nyt, når vi brager ind til det her træ med den der skov. Det duer altså ikke. Det gør det virkelig ikke. Klokken er blevet halv 11. Jeg synes, tiden er gået så mega stærkt her. Men jeg kan godt se, at når der ikke bliver færdig i dag, fordi det her strandtand her, det skal jo sælges i den anden ende af landet, mand. Men så er der ikke noget at gøre ved det jo. Så må vi jo tage noget overarbejde eller et eller andet. Jeg tror godt, Johnny Hammann vil have noget overarbejde. Det har han snakket noget om i hvert fald. Så det bliver mega godt. Så tager vi lige herover lidt og fylder i det også, nede i bunden her. Så tror jeg ikke, at det var længe før, at den faktisk er fyldt op. Men altså, den her Bobcat her, den må jeg altså indrømme, den kører altså bare godt, den gør. Den er kvik, og den vender på en femøre, og hvad skal man sige, armen ud, den vender bare hurtigt, kan jeg godt fortælle jer. Eller ikke vender hurtigt, men reagerer hurtigt, når jeg tager et joystick her. Nu må der kun være plads til én skov mere, så tror jeg altså ikke, der kan være med i. Men vi har også fået kørt nogle gange frem og tilbage, så. Det er da helt sikkert. Så lige på træet der. Nu er jeg delt med håb, den der lastbil der, den kan trække det her op. For ellers så kan det jo være fuldstændig lige meget med sådan en nu. Hvor har vi skoven henne? Nå, så er der simpelthen fyldt op. Jamen, så parkerer vi da bare lige den her engang. Wow.
Man skal virkelig være nænsom med det der joystick der, fordi den reagerer bare hurtigt. Det kan jeg godt fortælle. Nå, vi stopper den her, og så hopper vi ud. Sådan der. Og ja, ja, det der, det ser mega godt ud. Vi kan lige hoppe op på den der, sådan der. Åh, den der er fyldt helt op, og den ser også, den er også helt ny, den her. Nå, vi hopper ind i lastbilen. Og så ser vi lige, om den kan få trukket det der op. Det kan vi se noget herovre. Og det gynger noget herinde i lastbilen, når den skal trække den der op, men det går nok. Den kommer der i hvert fald op, men så det var da dejligt. Så er det jo bare at prøve at komme ned med det her. Og det er et skarpt sving det her. Jeg kommer da ikke rundt her, uden at skal bakke, gør jeg? Nej, det gør jeg ikke. Jeg må hellere lige få den bakket lidt, tror jeg. Hvis den ellers vil, nu holder jeg måske. Nu er den jo fyldt op med... Kom så, kom så, kom så! Jeg ved, jeg lige skal rette det der op der. Det hjælper ikke rigtig så meget, det der. Ah, det var da også utroligt. Kom så. Kom så, Basse. Altså, det her, det, hvis ikke den kan trække noget, jo. Så kan det jo være lige meget, jo. Nu er ikke noget, jeg brager ind i det der hegn der. Så, nu kom så, kom så. Og så den anden vej. Kommer vi forbi? Yes, det gjorde vi. Altså, det der, det var jo helt vildt, som ikke jeg kunne... jeg kunne nærmest ikke noget som helst, jo. Altså, nå. Men vi skal ud på en køretur, og det er bare derud af. Og vi ses, når jeg er nået ned til... hvad hedder det? Manden, som gerne vil købe alt det her. Så får vi jo en lille... så får vi jo en lille skejs for det også, jo, kan man sige, jo. Så det er jo dejligt nok, jo. Han sagde i hvert fald, at han vil ikke, eller manden deroppe, han vil ikke have pengene for det her, så det er jo fint nok jo. Så får vi lidt ekstra ud af det. Men vi ses, når jeg er dernede. Så er vi ved at være tilbage her. Ja, det vil sige ikke helt. Vi er kørt lige ind her til højre her med dyrehandleren her, hvor vi plejer. Okay. Nu skal jeg, ja, altså... Nu er der jo ikke nogen, der så, hvor meget jeg fik for det der fine strandsand der. Så jeg siger altså ikke noget til ham manden deroppe, fordi... Altså, jeg har sagt til ham, at jeg skulle bare have 15.000 for at fjerne det der op, jo. Men det her læs her, det fik jeg altså 90.000 for. Altså, jeg ved ikke, om han ikke ved, hvor mange penge det er værd, det der fine strandsand der. Det kan også være, at han har masser af penge, og han bare siger, at det der, det skal bare væk i en fart. Det kan selvfølgelig også godt være. Altså, det er jo ikke fordi, jeg smider jo ikke nogen. Det er jo ham selv, der har sagt det jo. Nå, jeg skal rundt her, og det kan jeg ikke komme. Fordi den her lastbil, den kan da umuligt dreje. Altså, det kan jeg godt sige det. Ham forhandleren der, ikke også? Det kan godt være, at han kan skaffe ting og alt muligt, og jeg kan komme efter dig. Men det her, det duer da slet ikke. Det duer slet ikke. Altså, den er fed nok, men jeg kan jo ikke gøre noget som helst i den her, jo. Altså, det kan man ikke. Nu skal jeg lige se, hvor jeg er nået til her. Jeg tror, vi skal lige lidt herover af. Sådan der, og så skal vi dreje rundt der. Det kan jo slet ikke komme op her. Prøv at se. Det er jo helt forfærdeligt, det her. Nej, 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 nej. Vi prøver lige, og så får den bare noget at leve af nu her, for at komme op ad bakken her. Det kan den selv. Der er jo ikke noget moment eller noget som helst i den her, jo. Det er jo helt vanvittigt, jo. Skal vi lige se det udefra, så lige... det er jo meget smart, der er sådan et kamera bagpå der, men det hjælper ikke noget, når den her lastbil ikke kan bakke, jo. Det er jo helt vanvittigt. Ja, kom så, lille mor. Kom så, kom så, kom så. Op med dig. Ej, det står bare fint der rundt. Det ville jo være dejligt, hvis den kom op i dag, jo. Altså, vi når jo ikke noget med det her, jo. Ej, nej, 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 nej. Vi skynder os lige at få skudt den der af, og så er det bare om at komme ud og få gravet lidt mere af den her, jo. Hold fast, hvor er den ringe i den her lastbil. Det kan vi altså ikke bruge til noget. Nu er det kun fordi, at jeg står heroppe og skal have lavet det her.
vi sætter bare i gang igen med det her. Og så er der kun én ting. Det er bare at få læst den her. Men jeg er tilbage, lige så snart jeg har fået fyldt den her op igen. Så vi ses om ikke så længe. Så er vi tilbage, og jeg fik læst de sidste af det her fine rivsand, men der var ikke en et helt læst mere, men det er også okay. Klokken den er mange. Vi skal ned til Johnny, han er nede i grusgraven, fordi vi skal ned og have noget frokost. Så vi får lige hævet den her op, og så er der kun én ting, der gælder. Det er at komme ned og få noget dejlig, noget dejlig frokost sammen med Johnny, mand. Nå, nu skal vi se, hvordan den her den kører udefra, fordi det var da virkelig skidt før. Men jeg tror altså lige, at jeg lukker lidt den her græsplæne her, fordi så kan jeg altså komme rundt. Sådan der. Den drejer altså ikke særlig godt, den her. Det gør den ikke. Det gør den altså ikke. Nå, men vi kører i grusgraven, fordi at vi skal ned og have noget mam. Og jeg ved ikke, han er dernede et eller andet sted, men det går nok. Vi kan lige dreje ind her. Sådan der. Så skal vi altså også have noget hegn op her. Det er jo forfærdeligt, der ikke er noget hegn. Nu må jeg dele med håb, den her, den kan trække op i den her bark her igen her, når vi når så langt. Så du må heller lige træde lidt på gas, eller bremsen her, ikke gasen, bremsen. Så. Nå, jeg tror, at jeg stopper her. Og hvis nu jeg dytter, så ved jeg ikke, om man kan høre mig. Nå, vi stopper, og så må vi se, om han kommer dernede, eller hvad han gør. Jeg ved ikke, om han kunne høre, at jeg dyttede. Måske jeg gider dårligt at rende hele den vej dernede. Jeg er jo en gammel mand nu, men han kan se, at han er ved at læse noget. Han er nok ved at læse noget gravel dernede. Det kunne ellers være fedt. Så kan jeg måske op og sælge det. Så kan vi lige få nogle flere penge i kassen, fordi det kunne vi godt trænge til herude i hvert fald. Skulle jeg rende derned, eller hvad skal jeg? Nej, det skal jeg. Det gider simpelthen ikke. Det gider simpelthen. Det kunne være, jeg skulle... Det kan være. Jeg ved ikke, om han bliver ved med at læse dernede. Og det er måske, fordi han lige skal være færdig. Vi kan jo lige prøve at kalde ham hen over mobil og sådan her. Har vi Johnny på radio? Johnny på radio? Ja. Jeg er på vej. Nå, du er på vej? Okay. Ja, ja, kan du ikke se det? Nej, det kan jeg ikke se. Jeg kan se, at du kører og læser jo. Jamen, jeg skulle lige læse den her op, for så er jeg klar til at køre op og sælge noget gravel. Nå, okay. Det lyder da super sejt. Men den er fuld nu, så jeg er om 2 sekunder. Det er godt. Jeg går ind. Ja, det er fint, du. Yes, hey. Nå, vi skynder os ind og lige får sat en tør kaffe over. Sådan der. Og jeg lukker lige døren, fordi der er hundekoldt derude. Det er jo altså stadigvæk vinter herovre. Så får vi lige sat noget frisk kaffe over, sådan så der også er noget til ham, når han kommer. Så, han er klar derude til at få læsset alt muligt. Det er da dejligt at se. Det er super godt, det der. Ja, ja. Goddag, Johnny. Der er sat kaffe over det hele til vores frokost der. Ja. Ja, men jeg skulle lige have læsset den, det tænkte jeg var det bedste. Ja, det er da også rigtigt nok. Fordi at, ellers så skulle jeg jo ned igen, og ja, det... Ja, det er noget, der er noget. Det var det. Så. Ja. Ui. Nå, skal du op og stå på bordet over, eller hvad sker der? Skal du... Jeg skulle lige vise dig, jeg kunne, ikke? Nej. Nå, Johnny, ja. Vi spiser noget frokost. Det skal vi. Det bliver vi nødt til. Ja, det bliver vi. Og når vi har fået noget frokost, så er de to seje tilbage. Så, Jan. Øj, Johnny. Nu skal vi videre. Puha. Er du sindssyg, hvor smagt det er godt. Hvad har du fået da? Jamen, jeg fik rester fra i går aftes. Det var brændende kærlighed, du. Ikke? Jeg kunne ikke helt se, hvad jeg var med. Det ligger virkelig tungt i maven, kan jeg godt fortælle dig. Nej. Ja, nu er det for, det gør. Johnny, klokken er mange. Nu skal du altså ud og køre lastbil. Hvad?
Ja. Du skal ud og køre lastbil, ja, siger jeg. I en skod lastbil, kan jeg sige dig. Nå, jeg synes ikke, den er god. Nej, det er den altså ikke, Johnny. Men Johnny? Ja? Jeg tænker lige på, at du kører ned og sælger det der, ikke? Ja, det var en plan i hvert fald. Ja, så kører jeg ned og sælger det, jeg har det der fine rivsalt, mm-hmm, der er i. Der er ikke så meget ja, i den, nemlig. Og så kommer vi bare ned, så mødes vi hernede i grusgraven igen, ikke? Jamen, det skal nok. Og så holder vi fyraften, fordi at jeg skal direkte til forhandleren bagefter. Og så kommer han til at finde ud af noget andet end den derovre. Det kan jeg godt fortælle dig. Det, Ravelse, det gider jeg simpelthen ikke at køre i. Hold da op, hvor er den elendig, mand. Den kan jo være... Jamen, prøv, den kan ikke dreje, den kan ikke trække foran, den kan ikke trække baglæns, så jeg ved ikke hvad, altså. Det duer simpelthen ikke. Man. Det var ligesom Renaulten. Ja. Ja, der var Renaulten, den var trods alt bedre, skulle jeg lige sige. Det der, ja, det er da noget af det arveligste beep, jeg har mødt. Nå, men så. Ja, det er jo fint, jo. Ja, det tager jeg lige efter fyraften med ham. Nå, ja, men vi ses senere. Det gør vi, Johnny. Vi god tur deroppe. Hej, hej. Ja. Så skal vi afsted i det her ravelse af en lastbil. Altså, hvad du hvad. Det dur jo ikke, det her. Nå, vi prøver at starte den, og sætter vi den i fremadgående, og så får den alt, hvad den kan trække. Prøv at se. Den kan jo ikke dreje mere end det her. Hvis ikke jeg kan komme op på bakken her, så ringer jeg til Johnny, så må han sætte en trækkrog på mig. Det bliver han altså nødt til. Ej, den holder den virkelig. Det er da utroligt, den kan holde den med 50 opad. Jeg tør jo nærmest ikke at slippe gassen, jo. Det bliver jeg nødt til, for så kører jeg op i numsen af Johnny. Det går ikke. Men vi kan jo godt spille lidt smart, så kan vi gøre sådan her. Så fik han lige hornet. Nej, se! Han blinker ikke, når han drejer ud. Nej, han er simpelthen du. Nå, der kommer ikke nogen. Nej, så kører han lige ud foran ham der. Nej. Hold nu fast, mand. Johnny, det der, det var ved at ende galt, det så jeg. For delen, den knægt. Uha, der tænkte jeg, der skulle jeg have en bil til på værkstedet der. Det var i hvert fald meget tæt på. Hold nu fast, mand. Det ser også helt forkert ud, den der gamle østeuropæiske glasbil, den trækker den der trailer derom. Nå, men vi skal derud af, og jeg ved ikke, hvem er. Jeg tror, vi kan køre lige stærkt i de her to. Jeg ved ikke, jeg vil dårligt kalde det her en natbil, altså. Ej, jeg kan da se, jeg kommer lidt hurtigt. Ah, han er også lidt mere læs på, end jeg har jo så. Ja, så kan han godt trække ind, fordi nu kommer jeg og skal ud over her. Og så er det bare sådan, der. Ja, det med pat. Kan du så køre ordentligt, dreng? Så kan jeg godt tillade mig at køre ind foran ham, fordi det går for langsomt, det der. Johnny han er bagud, og det har han altid. Nej, det er gæst, og nu kører han også, der blinker med lyset. Hvad sker der? Ja. Det er godt, Johnny. Du skal ind og læse af herinde til højre. Det skal jeg ikke, så jeg skal bare derud af, kan jeg godt fortælle dig. Nå, vi ser, hvor meget vi får for det her læs. Der er ikke fyldt helt op den her gang. Og så skal vi tilbage, og så holder vi faktisk fyraften. Vi holder lidt tidlig fyraften af, det synes jeg. Jeg er lidt negativ over den her lastbil her. Ej, hvad skal ham der? Ej, altså. Hvor er det, de kører her? For delen, mand. Hvis ikke det er Johnny, der er ved at smadre ind i andre bilister, så er det bilisterne, der er ved at smadre ind i mig. Hold nu fast. Nej. Det er jo helt forfærdeligt, det her. Og jeg kan lige så godt sige det. Den her, ikke også? Når jeg kører ind herop, så kan den ikke, den kan simpelthen ikke dreje det ind. Den kan ikke dreje, så den gang, der gør jeg det, jeg kører herover. Og så må jeg lige få sat det her blinklys til, så prøver jeg at få banket den hen, hvis jeg kan det. Og vi tager den lige hen over den der, det må vi gerne. Fordi den kan godt holde til det, ved jeg. Den er ikke så tung, den der. Så får vi lige læsset af en gang her. Og ser vi lige her forfra. Altså lastbilen, den er jo flot, og der er ikke noget der, men den kan jo slet ikke noget som helst, den her. Det er jo fuldstændig grotesk. Vi fik 69.000.
Og det må jo sige sig, at når nu kommer tog, så kommer der i hvert fald ikke nogen biler på, ikke fra den tid derovre. Men det må jo sige sig at være rimelig godt gået for de der halvanden læs, vi har været op med her. Lige lidt over halvanden læs. Og nu er det tilbage til grusgraven, og min Bobcat op, den har jeg låst af, så den kan egentlig godt blive stående. Og hvad hedder det, ellers så må jeg lige ringe til ham der manden op og høre, om ikke det er i orden, der bliver stående der til i morgen. Så må jeg op og have taget det der op i morgen. Men de der hvide skaver der, det får vi altså ikke ret meget for, det tror jeg. Det nægter jeg simpelthen tro på. Men det er også lige meget nu, og jeg synes jo, vi har fået rigeligt for det her. Plus jeg skal have 15.000 på ham op, det er jo helt godt. Nå, Johnny han har jo endelig læst af, så han er smuttet igen. Og det der inde, det ordner jo ikke sig selv i hvert fald, det skal jo også ordnes. Men når vi får sådan nogle små opgaver her, så er vi altså også lige nødt til at tage det med ind imellem. Det er man altså bare. Nu vil jeg køre ned til Johnny, og så lige høre ham, hvad han havde gang i med den der bilist derop, som han bragede ud foran. Det var jo altså lige grusomt nok, det der. Nej. Vi trækker ud i næste vejbane her, det bliver vi nødt til, fordi at den sviner ind fra to vejbane til. Og vi er jo nødt til at følge vejen. Og min grund derop, der sker ikke og en disse. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker herovre. Det går så langsomt, altså. Nej. Nå, vi må se på det. Nu er vi i hvert fald ved at være i grusgraven, og ja, jeg skal... Nej. Jeg skal have fat i den forhandler der. Fordi det her, det duer ikke. Det gør det simpelthen ikke. Jeg ved ikke, hvor Johnny han er henne. Om han er kommet tilbage, eller om han er på sighting. Nogle gange så kører han på sighting, Johnny. Jeg tror egentlig bare, jeg stopper herovre, fordi at jeg skal ind og snakke med ham der. Hvis han er forhåbentlig nede i sin forretning, det må jeg altså håbe. Sådan der. Vi stiger ud, og der er Johnny! Goddag. Sig mig en gang, unge mand! Er du klar over, at det var lige før, at du skulle have været på værksted med den lastbil dernede? Med lastbilen? Ja, da du kørte ud herop før! Er du klar over, hvor tæt han var på at ramme dig, Johnny? Ja, han blinkede med lyset, så andet jeg kunne bare komme foran, jo. Jamen, så var han da noget sent om at træde på bremspedalen, synes jeg. Det ved jeg ikke, jeg kørte ud foran ham, for han blinkede. Altså, jeg sad inde i min, men den der dumme lastbilsforhandler, lastbil der. Og jeg sad og lukkede øjnene og tænkte, nej, det går kalde det der. Nå, jamen, han havde blinket, jeg kunne bare køre foran. Ja. Det var derfor, jeg gjorde det. Ja, det kunne jeg jo ikke vide, jo. Jeg tænkte jo, så, nu sker der en katastrofe, mand. Men jeg har jo styr på det, jo. Det var mere, at du overhældte mig, du drejede næsten lige ind foran mig. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg var langt foran. Jeg var langt foran, da jeg trak ind. Jo. Ej. Du blinkede ikke engang. Nå. John? Ja, det var derfor, jeg blinkede efter. Ja. Det er fint. Nå, Johnny! Ja. Har du lige set konto? Yeah. 1.859.915 kroner. Ja, så har vi tjent omkring 400.000 i dag. Det var dem også en dyr... Den der... nu kan jeg ikke huske det, mand. Bobcat! Ja, Bobcat, den kostede 500.000! Det er sindssygt, mand. Nå. Men det er jo samme, hvis du skal have en havetraktor, så koster den jo 50.000 i dag. Ja, det er jo helt, det er jo fuldstændig godnat, mand. Ja, det er dyrt. Ja. Nå, men Johnny, vi skal afsted. Eller det vil sige, det skal du. Vi. Jeg skal lige ind på mit kontor, for jeg skal ringe til ham der for andet. Det duer ikke. Det kan jeg slet ikke magt. Du har lidt strengt, jo. Det kan jeg love for. Det skal jeg. Så. Men du kan bare rejse hjem, Johnny. Ikke? Ja, det kan jeg da. Jeg rejser jo bare. Ja, nu kører du fint, for du skal huske at møde på arbejde i morgen tidlig. Ja, det er jo kun i morgen. Ja. At det er ikke kun i morgen. Det er også i andre morgener. Nå. Ja, men tak for i dag, du. Selv tak, Johnny. Vi snakkes ved i morgen. Ja, farvel. Det er godt. Farvel. Nå. Jeg skal ind til min telefon
have fat i forhandleren. Og så kan jeg godt fortælle dig, at så skal jeg... Ej, nu kører han derude den der Toyota der, altså. Kunne han ikke optage, at jeg skal lige holde op med, at man kører rundt? Åh jo. Ej, hvor får den gas op af den bak der? Jeg bliver simpelthen nødt til at sætte noget kæmpe hegn op, fordi den knæk der, han... Det ender galt en dag, tror jeg. Nå, jeg fætter ind på min plads, og så vil jeg ringe til forhandleren. Fordi det der, det kan jeg slet ikke magte. Men entreprenøren og Johnny, de er selvfølgelig tilbage, lige så snart de kan. Kan I have det godt, alle sammen? Hej hej!